Drenge, det bliver til en 2-1 sejr efter forlænget spilletid i dag. Hvordan vil I beskrive den her kamp? Lang. Hård. Rigtig lang. Starter måske lidt skidt. Første halvleg. Kommer ikke rigtig ordentlig i gang. Man kan også godt mærke, at det er et... ikke et hold, der normalt spiller sammen, ikke? Men jeg synes, vi spiller også godt op i anden halvleg. Ja, helt enig. Vi er lidt sløve i starten, men kommer godt efter. Og hvordan kan det være, at I kommer ud så sløvt og kommer bedre ud efter anden halvleg? Det kan måske være... Det er nok noget at gøre med holdet, der ikke er samspillet. Der er to debutanter i dag, i Mikkel og Emil. Jeg tror, det er en blanding af det hele. Men jeg synes, vi kommer godt efter. Så. Og der bliver alligevel vist en del mere gejst i anden halvleg. Var der skideball i pausen? Nej, jeg vil ikke kalde det en skideball. Det synes jeg overhovedet ikke. Han fik bare også lidt... Han fik frem og grund af, at jeg står deroppe. Han fik bare lidt op i... op med gejsten, og så vi kunne tro på det. Og så vi fik spillet efter aftalerne. Ja. Og Robert, du laver målet til 1-1 i dag. Hvordan er det at score her på udvalg mod videre? Det er skønt. Det er altid dejligt at score et mål. Og specielt på det tidspunkt i den her kamp og i den situation, vi står i dag. Så er jeg bare glad for at kunne hjælpe holdet. Og Thies, du får fighterpokalen i dag. Var det fordi, at du var nede med krampe, eller? Ah, det var sgu ikke. Det er måske et meget godt tip. Nej, jeg ved det ikke. Jeg synes, hele holdet gør det godt, og vi kæmper godt for hinanden. Og, det kunne lige så godt have været en anden, som det kunne have været mig i dag, synes jeg. Og hvad betyder det for jer at have spillet den her lange kamp, når der venter en svær opgave på udebane mod Brøndshøj på lørdag? Det betyder ikke så meget. Vi skal bare restituere lidt, og så vi klar igen. Det gør ikke en stor forskel.